blusse op og blive til en glohed passion for fly. Nu, mere end 50 år senere, er Jan Lindebjerg indehaver af 40 fly, og så har han i øvrigt sin helt egen lufthavn. Jeg bygger det hele selv. Det tager en hel vinter. Det er sådan som det største, jeg har dernede. De siger, det er verdens grimmeste fly, men det er det. Jeg siger, det er et flot fly, og det flyver godt. Lufthavnschefen i Bording Airport hedder Lindebjerg. Jan Lindebjerg, 69 år. Fløjet ind fra Tappernøje i Sydsjælland med en livslang passion for fly. Jamen det startede allerede i 1957, da jeg var 7 år. Da min far hørte i radioen, at Sputnik, den første drabant, skulle komme ind over jorden. Og der tog han mig i hånden med udenfor, det var mod syd. Jeg husker det lige så tydeligt, at den kom flyvende ind over. Og der startede faktisk med, at sådan noget, der var flyvende, det interesserede mig enormt. Så det er den anden ende, der skal ud. Det var det her. Der sidder sådan en balancer inde i et afbalanceret. Der er 3 celler i, så afbalancerer den cellerne henad. Og så lader man med 12 volt. Hangaren er en gammel lade. Her står størstedelen af de 40 fly, Lindebjerg har samlet. Jamen det giver mig simpelthen altså en selvtillid, og man tænker ikke på noget som helst, især når man sidder og bygger dem. Og når man flyver med det, man koncentrerer sig kun om det. Og jeg synes, det er enestående, at man kan flyve. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få det til at virke, det roer det her. Det var bare servoen, der har stået stille et stykke tid. Nej, det var ikke det. Det var godt nok. Bording Airport har egen landingsbane, 400 gange 85 meter. Jeg går over på den anden side, og så kommer op mod vinden. Det har været min livs drøm, alle de år, jeg har levet, at få mit eget. Men det her er så til leje, ikke også, og jeg bor til leje. Men det har været min livsdrøm at have en flyveplads. Og hvis jeg ikke var havde fået pension, og jeg havde sparet nok sammen, så havde jeg jo købt mit eget sted. Og så er hangaren med flyene altså ligget lige ved siden af flyvepladsen. Med strøm og lader og min kammerat og nøgle til, så kunne de bare gå ind, og så kunne man køre lige ud af hangaren som en F-16. Så min drøm er gået i opfyldelse. Så jeg er sgu lidt turbulens her. Kunne ikke bruges til noget, der er gået køre hernede, og så fik jeg Jørgen Nordlund, der ejer det her, til at lige køre over med brakpusser. Og så har vi senere hen trumlet og slået græs, og trumlet og slået græs. Så er det blevet så fin en bane nu, at vi kan starte og lande her. Så fik jeg en lille oliekamin, jeg sat til. Så vi har lidt lun, for vi bliver kolde på fingrene jo, når vi flyver jo. Det er så vigtigt, at man har følelsen, især i tommelfingrene. Så står der så også, modelfly først, så tøser bagefter. Det kommer fra Arne Hansen derovre, fordi jeg havde en veninde i Slagelse, og hun gik sådan og holdt mig i hånden, så sagde han, hov, hov, smed, først modelflyver, så tøser bagefter. Og det er sådan en slogan, vi har gået med siden den tid. Nu kan du nå at få den helikopter. Jeg løber hver gang, der kommer en helikopter. Det gør jeg. Og det er fra Karve, alle de helikopter. Og det er, jamen det er mit liv. Jeg kan, selvom jeg kan rende ud i underbukser og se på en flyver, der kommer lavt ind over de store helikopter, de buller der. Og så ind igen, den er væk. Lufthavnschefen har selv bygget sine fly. Alle 40. Dem kan jeg styre, det kan jeg ikke kvinder. En T-17 og den der op, det kan man høre, der flyver en T-17 deroppe. Og jeg har skåret alt træer ud til de fleste af de fly, jeg har. Nogle har jeg selvfølgelig handlet med. Det kan godt være, man kan finde noget, der passer. Men det største fly, jeg har, Pilatusen, det er lavet efter en tegning i halv størrelse. Hjulene går 3,5 omgang sådan i luften. Og
Det er så fotokopieret lige med samling af fireark, og så tegnet op på træ og skåret ud. Og alle ribberne er ens, og så lige med sammen med hvid lim alt sammen. Det er det bedste træ. Jamen, det er fuldstændig vanvittigt, men det er mit liv. Bossen siger også, hvorfor sælger du dem ikke, eller meget? Men ham, jeg bor til dig også. Hvorfor sælger du dem ikke? Så sagde jeg, det er ligesom en lille hund, man sælger det ikke. Man har siddet og bygget hver evig eneste pind sammen, og lime dem på en hel vinter, og så bygge et helt fly. Man får et forhold til det, man ved, hvordan det er bygget op, man ved, hvor stærkt det er. For tænk så, jeg har boet som 15-årig på et værelse, jeg gav 20 kroner for, med kun petroleumsovn, da jeg sidder og bygger limstyret fly. Og jeg havde en hobbykniv, og jeg havde noget sandpapir og lånt boremaskine nede hos min mester, og det kunne jeg lave fly med. Så tænk så, sådan et fint værksted, jeg har nu, og alt det værd har jeg, en lille bondsav, og jeg har høvel til at høvle med, og jeg har skruemaskine til at skrue med. Det betyder så enormt, når man skal lave en. Lufthavnschefen bor lige ved siden af hangaren, men der er efterhånden så mange fly, at de ikke kan være der. Så stuen huser resten. Så det er mit et og alt med flyene der. Og det, alle siger, at det er jo fuldstændig vanvittigt at have 40 fly. Måske de 30 af dem er flyvefærdige, ikke også, at kan flyve. Men det får jeg jo tiden til at gå med at servicere. Der skal nye akkumulatorer i, og hver anden år. Og der skal jo nye brændstofslanger i, og nye tank i stussen også. Og så skal alle rorforbindelser ses efter. Og det gør den ting, at jeg har haft. Jeg har smadret 4 fly på hele mit liv. Flyets rorflader, den kører jo her frem og tilbage med styrepinden, som jeg passer. Det hedder en servo. Og den fløj så også med en stjernemotor. En 9-cylinder stjernemotor. Jeg har så valgt at sætte en 5-cylinder stjernemotor på. Men man kan også købe 9-cylinder stjernemotor på Siedens nede i Tyskland. Og de er nøjagtigt man til de gamle krigsmaskiner, de der. Det har de fået mig ud af. Fordi det er en lidt tung flyver, men den er ikke over 25 kilo. Det er den ikke. Så hvad det hedder? Det er også virkelig 2 flotte fly fra 2. verdenskrig, som der er mange mennesker, der godt vil have. Selvom modelflyvning er livet for lufthavnschefen. Ja, jeg er simpelthen altid glad, når jeg flyver. Så havde han faktisk en drøm om at blive rigtig pilot. Nu kommer den igen. Men vi skulle ud af 7. klasse, alle sammen. Vi var 6 søskende, og min storsøster kom i huset. Og jeg var begyndt hos en smed, så min far havde skulle være landmand. Det ville jeg ikke. Så flyttede jeg ud på et lille værelse til 20 kroner, og blev smed i stedet for. Og jeg havde nok med en god karakter fra 7. klasse. Der var kun lige i geografi, det ikke gik så godt, ellers så alt havde jeg UG i. Men der var jo ikke noget at gøre dengang. Min far havde den indstilling. Og så måtte Lindebjerg jo gøre som de 2.999 andre medlemmer af Modelflyvning Danmark. Få luft under vingerne ved hjælp af controller. Sideror, højdeor og krængeror, det er mod på vingen. Det billigste at starte op det med sender det hele, det koster 3.000. Så er du komplet kørende for en nybegynder. Men det koster lige fra 1.000 kroner og så op til 18.000, som det dyreste, jeg har. På årets første flyvetur var Lindebjergs fly i luften i 6 minutter. Det var skønt. Nu har jeg det skide godt. Simpelthen. Jeg har det så dejligt. Når lufthavnschefen ikke længere selv skal flyve sine fly, så er det planen, at flymuseet i Stauning får de fly, de vil have. Resten får Lindebjergs søskende.